Og der gik ikke så lang tid, så kunne vi kalde os landsdækkende. Efter en surf-session nede i Vorupør fik jeg en genial idé. Vi skulle lave smeltet sodavandsis. Altså sodavand. Og jeg tror, vi producerede 50-100.000 liter. Det var vist kun 200 liter, ikke? Det kan jeg overhovedet ikke huske, men det er også ligegyldigt. Og så er der måske nogen, der tænker, kan det blive vildere det her? Det tænker jeg da godt, det kan. Vi er jo i gang med at lancere en ny planteis. Og det er altså en stor mundfuld for mig. Tyre, du skal ikke være nervøs. Vi gør bare, som vi altid gør. Vi laver en succes. Godt, det var vist budgettet. Det var 8 timer, Lacour. Tak for i dag. Han bor oppe i Klitmøller, han er pissedyr drift. Lad os komme ud og sælge nogle is. Ja, okay. Det er godt. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej. Ja, super.